Længe har jeg båret på en sang om en kvinde. Jeg har let efter dine ord. Vi er på Sankt Danæ Gymnasium. Det er min gamle folkeskole. Her har jeg gået fra 3. til 10. klasse. Jeg gik aldrig i gymnasiet. Jeg ved ikke, om de vil beholde mig, eller om de vil af med mig. Det ved jeg ikke. Lige præcis inde i den her sal her har jeg stået mange morgener, mange aftener og sunget i både i matrostøj, og vi har opført stykker på scenen. Gjorde en lille dreng til en mand imellem to verdener. Jamen, vi er her på Sankt Danæ, fordi at det ligesom er en del af den rejse, som jeg har været på. Som sangen ligesom fortæller om. Den fortæller om, at man ligesom skal ud og afsted på en journey. Den behøver ikke at være verden rundt, den kan også bare være lige med toget ind til København for at jage en drøm. Jeg ville ikke kunne have lavet den her sang her for 10-15 år siden. Jeg kan lave den nu, fordi jeg ligesom har været ude og vende, og nu vender jeg hjem igen. Det er my wonder. Jeg havde aldrig troet, at jeg skulle kunne gøre det til en sang. Altså mig og min mors historie. Jeg har længe båret på en sang om en kvinde. Ja, du prøvede at vise vej, men jeg vil gå min egen i blinde. Men hvordan skal jeg forklare min mor på det tidspunkt? Jamen mor, jeg er hjemme hos ham her. Guden, og han har noget udstyr, og jeg kan godt lide at være der til klokken 3 om natten. Og ja, folk drikker nogle bajer og ryger nogle joints og bla bla bla. Men mor, jeg har en drøm, og sådan, hvordan skal jeg kunne forklare det? Det kunne jeg jo ikke på det tidspunkt. Jo, da jeg fik min pladekontrakt, der tror jeg, der vendte det for hende. Det jeg skulle, det fandtes ikke i en eller anden nede hos studievejlederen, i den der 100-siders bog. Der min ting, den fandtes sgu ikke i den. Altså. Den skulle jeg selv udfinde, og det gjorde jeg, og der var bumps og hele på vejen, men vi nåede derhen. Ikke mor? det er mit sådan opråb til forældrene derude. Altså, det vil jeg skulle sige, hvis man... Der er ikke nogen sky's the limit, altså det bliver vi nødt til. Altså, der er nogen, vi kan ikke... Det er ikke altid naboens dreng, der gør det, men måske er det din egen dreng, der gør det. Altså. Fortæl dem alle sammen, jeg kommer hjem. Yeah, jeg kommer hjem i nat. Jeg sagde det der.